Godmorgen. Jeg hedder Marianne Rishøj, og jeg er kropsterapeut og traumaterapeut. Og i dag er det den 21. juli, og klokken den er, jeg tror den er lidt over 8 i dag her til morgen. Og jeg har valgt at sætte mig her i Hjallerup ved Ekoparken, hvor der er sådan en flok geder og gedekid. Jeg synes, det er lidt hyggeligt, at de snakker med. Ja, så gik der lige en uge. Jeg troede, jeg skulle være på i næste uge, men i sidste uge. Men det kom jeg ikke. Jeg havde fri i sidste uge, og tiden gik alt for stærkt, og der var alt for godt vejr. Så og nu kan man jo også se, at skyerne nærmer sig her i Hjallerup, så det var nok ikke så længe inden, at vi får regn her. Nå, men det, jeg har lyst til at tale om i dag, det er det her med at finde mod til at lave en forandring, eller finde mod til at gøre noget, man ikke tør, men man har lyst. Og det kan være store som små ting. Og jeg ved godt også med børn, dem skal man ikke presse, de kommer selv, når de er klar. Men vi som voksne, vi kan godt gå ind i den her modstand og mærke, hvad er det i virkeligheden, vi har modstand på? Er det noget gammelt? Er det en gammel overbevisning? En gammel beslutning, vi har taget? Er det et lille traume, der ligger? Hvad er det for noget? Og når vi gør det, så kan processen godt speede lidt op, og så tør vi at gøre noget lidt hurtigere, end vi havde forventet. Og jeg har en lille sød historie, som jeg gerne vil fortælle jer, fra dengang, at min søn han gik i folkeskole. Han gik i en friskole i Aarhus, og der skulle vi jo som forældre byde ind med nogle timer, og jeg havde svømning med 0., 1. og 2. klasserne i foråret. Og der var et år, hvor der var og jeg skal lige sige, at jeg havde dem, der havde vandskræk, eller ikke havde lyst til at komme i vandet. Og der var også et år, hvor der var en dreng fra 0. Han ville bare ikke i vandet. Han ville simpelthen ikke. Og han fik jo lov til bare at sidde og kigge på, eller hjælpe mig lidt. Og så lige pludselig en dag, så siger han, jeg vil gerne have svømmefødder på. Så fandt vi svømmefødder til ham. Og så sad han lidt på kanten, og de var jo et bassin, hvor de godt kunne bunde. Et lille bassin. Og så lige pludselig, så lagde han sig på maven og lavede benspark. For han vidste jo godt, hvad han skulle, for han havde fulgt med i undervisningen hele sæsonen. Og han piskede bare frem og tilbage i det her vand her, og han fik vand i hovedet, og han fik hovedet under vandet. Det gjorde ikke noget, det var lige meget. Og det var så skønt at se den her glæde i hans ansigt, og han elskede det faktisk. Da så timen den er over, så er der en anden. Og nu kommer der lige nogle hunde her. Men da timen den er over, der kommer der en anden elev og spørger mig, Marianne, hvad skal vi lave næste gang? Fordi jeg lov til at passere de her hunde her. Marianne, hvad skal vi lave næste gang, når det er sidste gang? Skal vi ikke lave noget sjovt? Og jeg nåede ikke at svare, før at den her lille dreng, der ikke ville vandet, han vendte sig rundt resolut og sagde, er det virkelig sidste gang, næste gang? Ja, sagde jeg, det er det. Så bankede han en knytnæve ned i vandet og sagde, shit, så skulle jeg være gået i vandet noget før. Og jeg synes simpelthen, at det viser simpelthen bare alt. Og den her 0. klasses dreng har jo lavet en fantastisk erfaring med sig selv. Så ugens invitation, det er, at hvis du mærker modstand på noget, du har lyst til, mærk ind i det, vær sammen med modstanden, ikke gå væk fra det, men turde være sammen med modstanden og finde ud af, hvad handler den her modstand i virkeligheden om. Og måske er det slet ikke så farligt endda. Rigtig god uge til jer alle sammen. Hej.